står du der og hænger. Sådan. Så sætter du lige fødderne helt parallelt. Og så strækker du knæene en lille smule mere her. Og så ånder du ind i stillingen, strækker dig godt op, og på udåndingen spænder du sædemusklerne videre ned i adduktorerne og spænder op i lårmusklerne på forsiden, så knæskallerne løftes. Og så på næste indånding strækker du rigtig godt op i rygsøjlen. Du skal til at have overkroppen frem, og du kigger lige til venstre i sidespejlet, så du mærker, at du får overkroppen godt frem der nemlig. Og så trækker du de skulderbladene bare en lille smule sammen, for kort lige mavemusklerne en lille smule mere. Nemlig. Flot står du der. Stræk op i nakken og placerer hovedet uden at presse hagen alt for langt tilbage. Så lige på fat i mavemusklerne og hele tiden have fornemmelse af mavemusklerne der. Nu ånder du ind i stillingen, og på udåndingen, så bliver du i stillingen, men du slapper alle musklerne af, så du ikke står og spænder alt for meget, men du ved, du skal blive ved med at have fat i mavemusklerne for at holde det oprejste bækken, og du skal slappe af. Ellers ned igen benene i sædemusklerne, dem må du ikke stå og spænde i. Og så står du der, kan du få overkroppen ind i det? Ja, der nemlig. Nu ånder du ind igen, og så slapper lige af i armene også. På udåndingen så langsomt slapper du af og kommer tilbage til din gamle fejlstilling, hvor du kender dig selv aller bedst, forløb i hvert fald. Det. Sådan.